Hallo så guys. Road her. Jeg havde jo snakket om, at vi lige skulle se lidt ned fra biogassen der, og det, jeg tænkte mig lige at vise jer nu, det er blandt andet rasping af roer til biogassen, og så vil vi lige se, hvordan biogassen den i bund og grund fungerer. Bare lige en kort video her. Men lad os starte med at få ild i traktoren. Så fik vi lige lidt billede på, sådan at I kan se, mig, det er knap så vigtigt. Men så kan I lige se joysticket, for jeg vil egentlig godt vise jer, hvor lækkert det rent faktisk virker her i allerede fra in-game af. Blandt andet det med knusning af roeren og joysticket og alt sådan noget. Men vi har taget vores syv Ardion der med en temmelig grov frontlæsser på, de har lavet til 290 heste. Og så er der jo det her, som jeg har snakket om og ævlet om så mange gange nu med styretøjet. Det virker simpelthen så fantastisk, når at, du kører stærkt, så går det lidt strammere. Og når du kører stille her, så går rettet simpelthen ligesom smør. Det er altså en fed feature. Vi tager den her in-game roeknuser, som desværre er den eneste, der er lige nu. Se om ikke vi kan få den fanget. Og det er altså ikke altid, vi kan få det der signal frem, hvad den viser, vi kan spænde for. Hvorfor? Det aner jeg ikke. Og den har vi så. Den har jeg kodet ind på en knap her, så jeg kan lige trykke her. Så kører jeg rasperen. Og vi stopper igen. Og som I kan se, så er traktoren klasket godt op med ordentlig vægtklods under maven, som man kan hænge på den her 7-serie. Det er en fantastisk god idé. Jeg kan for øvrigt godt lige bakke ud og så vise jer den. Jeg har jo sat mit joystick op til nu, at jeg kan køre frem og tilbage på det, ligesom i virkeligheden jo. Skal I se her. Vi smider den lige herop på pladsen. Jeg synes, at nu er jeg selvfølgelig lidt John Deere-skudt. Men jeg synes faktisk, den er rigtig fin, den her 7R, på nogle store dæk og nogle sager. Nu skal I prøve at se her. Så kan man lige smide den der 1700 kilos vægtklods der. Så bare køre hen over den. Sådan. Så kan man smide, når man skal lave let opgave, og så ellers lige hen over den. Når man synes, at det er tiden igen. Hoser lidt frem. Det er så det der med, at der er lige en bitte bug her, at jeg er ansmed, at vi ikke altid kan se det signal. Så er den hængt på igen, og traktoren den blev noget tung i det. Lad os få gang i roeknusningen, og prøv at lægge mærke til, hvor lidt jeg flytter joysticket, og hvor nemt det her det egentlig går. Det er næsten ingenting, du skal rør ved joysticket nu, for det virker. Det går simpelthen så nemt. Det hele styretøjet går nemt herinde. Så bare frem til kanten. Trykker vi DSRB-funktionen. Så rasper den roeren direkte ned i kassen. Håber selvfølgelig, at der kommer en maskine med tiden, der er måske lige en snært mere avanceret end det, vi har her. Vi tager lige et par skovlfulder indfra og et par skovlfulder udefra. Og så skal man bare lige huske at slå rasperen fra, hver gang man har taget en skovlfuld, for ellers så begynder den at raspe med det samme igen. Og jeg har en tendens til, at jeg vil skubbe alt for meget, fordi det er man vant til fra 19'eren, men det er altså ikke nødvendigt her. Det går lige så nemt, og man kan skubbe med tingene her i en silage og så videre. Det skal jeg nok lave en lille video omkring også. Og der er to kasser, man kan fylde i hernede, og det er et megawatt anlæg, der står her, så man kan bare gå til, hvis man vil lave biogas. Og så er der selvfølgelig en form for lidt penge i det. I kan se, hvor lidt jeg rører ved det joystick. Nu tager vi lige en skovlfuld mere her. Sådan. Det kører alt for stærkt. Men at køre rundt på pladsen her, så er rettet, det går simpelthen ligesom fuldstændig ligesom smør. Det er altså fedt. Så. Lad os kigge lidt udefra. Den rasper lige de fyre dernede i. Så går vi lige ned og kigger på displayet. Ned på biogassen. Fordi det er der så også i det spil her, sådan at man kan slå
ting og sager fra ned på biogassen. Hvilket jeg egentlig synes er temmelig cool. Nu skal I se her, hvor nemt hvor nem det foregår. Du skal næsten ikke røre ved en sådan fuld, se. Og I kan næsten se, at jeg rører bare lige at joysticket med en bitte lille finger. Det giver så meget mere olie ud på funktioneren, end det gjorde i 19'eren. Så det går bare rigtig, rigtig stærkt. Men en større knuser, det får vi brug for, hvis man skal have, det ved jeg ikke, 5 millioner liter roer, eller hvad de nu regner i, det er jo stadigvæk literen. Hvis man skal have kørt sådan en dynge hernede, så skal der altså virkelig, godt nok noget andet knuserværk til, fordi ideen med det, synes jeg er rigtig god. Tager vi lige den her skovl, så skal jeg lige vise jer noget andet, hvis jeg kan med den maskine her. Jeg tror, jeg nu jeg kan. Inden vi går ned og kigger displayet. Og vi skal selvfølgelig også have fundet ud af, om den her biogas, om den kan tørke halm og alt muligt andet. Det er jo temmelig vigtigt at finde ud af. Skal vi prøve at se her? Prøver vi lige noget andet. Skal vi lige huske, at han stoppet os, for han kører stadigvæk. Skal I prøve at se her. Jeg var ved i går at prøve med dåseblad. Man kan sgu lave rampe i det her, ligesom hvis nu man kører i virkeligheden i en ensilagestak. Prøv at se. Du kan simpelthen meget, meget nemmere forme det, så du laver en rampe at køre op i. Og specielt med dåseblad, du ved, ensilagedåseblad og sådan noget. Der har de altså virkelig rodet med det, sådan det er nemt at lave, sådan at man kan gøre jævn og alting. Jeg kan sige med det samme, at det er meget, meget nemmere i ensilagen, end det er med, det her, med den her. Men den skovl her er jo heller ikke beregnet til at planere nogen ting. Og vi har været ved at magt med at få høren fodret, og det går næsten for nemt med joystick nu. Og så kan du... så kan du forarbejde dem til alt muligt andet også. Roeren. Vi vil sige, at vi har løst vores opgave her. Så vil vi lige køre herned og kigge på displayet. Se om vi kan få noget penge ud af biogassen og noget biogylde, vi kan komme til at køre ud. Det ser jo meget godt ud lige nu. Lad os lige stoppe her en gang. Og prøv lige at høre traktoren, hvordan den lyder. Og i. Det er fandme ligesom at stå ved en i virkeligheden, med den lyd, den har. Prøv at høre. Det kan vi godt lide. Nå. Der er vi det infomenu herovre ved biogassen. Det er selvfølgelig, spillet kan køre på dansk, og jeg har sat det til at køre dansk. Jeg tror, jeg vender tilbage til at køre engelsk, fordi at tingene, de hedder altså... jeg vil tro, de har brugt Google Oversæt, eller Google Translate til at oversætte det til dansk, for det er altså ikke gået særlig godt i nogen henseender. Så kommer vi her ind, hvor vi kan se, vi har afskåret en roer. Den kan tage møg, den kan tage gylde, og den kan tage en silage. Vi har kun sukkerroer i, så hvis du kører... Hvad hedder det... afskåren sukkerroer i, og ikke har de tre andre materialer, så går du op og klikker på det her, og så siger du deaktiverer. Sådan. Så kan den producere biogas. Selvfølgelig bliver det meget ringere, når ikke den har alle fire ingredienser. Men så vil den faktisk lave både strøm og metan og slurry direkte på sukkerroer. Den fulde produktion får du selvfølgelig ved at blande de tre resterende produkter i. Men hvis ikke du har dem i, så er du simpelthen nødt til at gå ind og deaktivere her, og det er nemt gjort, så vil jeg aktivere dem alle sammen. Men i det du gør det, så går produktionen i stå, fordi den mangler de tre ting der. Så du kan altid komme af med det produkt, du har formået af, selvom du ikke har de tre andre. Så det er sådan set en lidt fed detalje, at der er lidt, at man skal integrere lidt med systemet for at få det til at fungere. Vi slukker dem her igen. Og lader den køre videre på sin... sin sukkerroer der. Vi har druebearbejdning også, det skulle vi lige prøve. Og som I kan se,
at der er kommet 3,7 tons ind, eller 3.700 liter, og det kommer der så rosiner og droget saft ud af, når ellers at, de får gang i produktionen. Grunden til, den er rød, jeg har lidt på fornemmelsen, at de skal have lidt et større kvantum, inden de går i gang, siden der ikke er sket noget endnu, men det finder vi ud af hen ad vejen. Jeg tror simpelthen, vi fandt fejlen her. Jeg har ikke fået det startet, og det kan du heldigvis gøre med alle anlæg, du får dernede af, uanset hvor du står hen. Det var selvfølgelig min fejl. Jeg havde ikke fået skidtet startet. Det var egentlig det, jeg lige ville vise jer i en kort video her med biogassen bare lige. Sådan at der ikke er noget tvivlsspørgsmål med det, når I skal i gang i morgen. Tak for den her gang. Road out. Vi ses, guys.